Den 4. december 1670. 25 transportskibe i kurs mod Sverige overraskes af en voldsom snestorm i Sotsebog lige ved Køben og Oste kyst. 15 af skibene forliser. 1500 mænd, kvinder og børn omkom. Det skulle ende som en af de største skibskatastrofer i Danmarks historie. Bagmændelsen blev vraget sit land på den bornholmske kyst. Genstande, som fortæller historien om det forlige forlis for mere end 300 år siden. Du befinder dig nu i Sotsebog, ude for den bornholmske kyst. Skærmen ser til et havbund, der skjuler noget af det gods, som skibene havde med sig. Prøv at se, om du lige kan gøre undervandsstøvsuren, kan finde frem til de genstande, som havbundet skjuler. Ja, der er lidt problemer med den sidste der. Hvor er skeen? Der! Ja. Sådan. I lose. Ja.